Ja, det hænger derovre. Det hænger derovre. Vi var ved, han hænger fast i vaskemaskinen derinde, så stod Brian med kunden, og Brian han kiggede bare super på. Så skynd dig at gå ind og hente ham nu. Gå ind og hente ham nu. Skal vi lave Han kan jo ikke løbe nogen steder der. Gå ind og hente Jens. Jens, har du ikke et billede med, hvor man kan filme? Har du en telefon, man kan filme med? Nej, Han rykker sig fri her. Nej, det gør han ikke. Du rykker fri til foto. Hallo, hvor skal jeg Han kommer, han er lige lånt ud efter til telefon. Ja, så. Hold øje på mig. Nå, Jens kommer. Det er det filme. Du skal ikke sige noget. For ellers, hvad hedder det, jeg tager alt tøj, der stiller udenfor. Han fik fast i vaskemaskinen, og der han så fri, stod med kunden. Han kommer nu. Har du så du kunne filme, eller hvad? Og har vi ikke savsmuldet, eller hvad? Det er fucking unfair, du bliver aldrig taget, Stik. Jeg holdt bare godt fast i den vaskemaskine. Det er på grund af Brian. Jeg var vildt. Ja, det giver mig det. Jeg hader det. Nej. For helvede. Det er godt. Har du taget mobilen? Ja, jeg kunne ikke have kæmpet så meget ud. Jens, vi skal nok få dig, vi er så mange. Vi skal det her, det gør her, Mads. Bakke op på tæppen. Jeg har ham med frem, I lov svært. Bakke op på tæppen. Nej, det gør han ikke. Hvad med ham? Hej, Jens! Hvad så? Jeg var på vej ind for at sænke bilen, så det kunne gøre. Og vi kan også tænke bilen, så ja. Nej! Jo, det er sjovt. Han skal lige have hånden lidt længere igennem, eller kan han bare trække tilbage der? Hvor er den lige henne? Nej, jeg prøvede ikke på noget. Jeg gjorde bare sådan her for at vise, at jeg kan ikke. Det gør jeg her, Mads, det gør jeg. Skal der et bad? Nej, ikke med, det er der selv, det er. Hvad med de spanden her? Det er også til dem. Sjov. Nej! Fuck, hvor er det godt! Ej, jeg har mobil i lommen. Hey, Jens og Jonas, hvad kan man så lære af det? At du er en sol. Nej, ikke det. Ja, det skal dø snart alle sammen. Afføringen. Prøv lige, hallo, den er god. Jensen. Hør det? De har ikke lært noget en gang til. Prøv at se, så bliver han helt flink. Så åbner vi her, og så lukker vi de der port, der er bare stormer her.
Hallo, lad nu være med at gå. Åh, det er seriøst. Det er fucking psykopat. Det er okay, løs. Nej, fuck nu! Hej, så her! Ja, vi har så! Fucking psykopat, Jeg mand. er med. Min arm! Fuck, du er syg i hovedet, mand. Dum i skallen, Han mand! kørte længere ned. Du skal have sagt, hvad Han er til armene! Du hænger jo kun i det her, du har ikke noget at holde Hvad fast så har i. du gået galt med din fødsel, mand? Fucking psykopat. Hvor langt sidder der? Nå, Jeg skal det. kom med dine hænder. Og så blev du lige pludselig fornuftig der, var. Du er væk med dig. Du skal væk med dig. Så hvad skal jeg lade med? Ja, han gør sgu så. Han er dum i hovedet, den mand. Så laver vi bare en ny sår. Tættere på. Fuck, man kan ikke skære sådan her. Se, det er ikke slet ikke stramt nok for dig. Ja, det skulle da ikke særligt for mine fingre fri. Ej, det var dig, det var Michael, der gjorde det ved Ja. Ja, jeg fik pølle til... Nej, hvad fanden var det, det gjorde? Ej, der er lidt mere på din. Jeg fik at vide, at jeg ikke måtte lægge det strammere. Jeg har lagt det helt stramt. Er det dig, du har Ja, det er jo vendt på? skidt, hvordan du... Forresten. Der er lige været hatten, så skal jeg der... Hvem fanden var det, der fik, hvad hedder det, savsyg over sådan noget? Hvor er vi har savsen med dig? Skynd jer, gå ind og hente det næste måde. Her, så kom over med din arm. Skynd dig. Nej, ikke når han hjælper. Det er ikke sjovt. Jens skal jo være med. Nej, det... Jens, skal du ikke tage den kniv der? Helt seriøst,